alle sammen, og velkommen til Sjov med GeoGebra. Yes, det her det er Cecilie og Dalia, og vi vil gerne lære jer at lave en skyder. Yes, så I starter alle sammen med at skrive f af x er lige med ax plus b. Yes, og så trykker I simpelthen enter. Ja, og det kunne man ikke på den måde, så vi opretter lige en skyder. Og så tager vi lige vores skyder og river den lidt frem og tilbage. Jeg tror ikke lige, vi skal rive så meget i den. Man ændrer faktisk på skæringspunktet. Hvis vi nu siger B, det er Y, og A, det er X. Så vi kan ændre på A og B skæringspunkt. Det er meget spændende det her. Ja, det er ligesom at lege med Lego. Det er så spændende. Lego. Det var det, jeg ville det. Godt så. Så vi håber, I har lært at lave en skyder, fordi at, det her, det var simpelthen vores første afsnit af Sjov med GeoGebra. Vi ses næste gang til Sjov med GeoGebra. Wow. Hej. Ses.